I dag der skal jeg give jer mit bud på, hvordan I kan brande jer selv til et arbejde. Kan man i det hele taget få et arbejde gennem LinkedIn? Ja, jeg er et levende bevis på det. Jeg fik mit arbejde gennem LinkedIn. Jeg lavede et videoopslag, et forfærdeligt videoopslag, men ikke desto mindre, fordi jeg var autentisk, så fik jeg rent faktisk et kaffemøde, og det resulterede i en topsamtale, og det resulterede i et arbejde. Der er nogle tips, jeg gerne vil give dig nu her i forhold til, hvordan du kan brande dig selv på LinkedIn. Men inden vi går videre med de tips, så skal vi først kigge på din profil. Forestil dig, at din profil er dit hjem. Du har inviteret gæster, og når du inviterer gæster til dit hjem, det du gør som det første, det er, så rydder lidt op, du er støvsuger, du lufter ud. Med andre ord, du gør dit hus modtageligt for gæster, du gør dit hus rent og pænt og attraktivt. Tilsvarende gør det så også gældende på LinkedIn, noget du først skal kigge på, det er din personlige URL. Hvis der står andet end dit navn, så lave den om, så der kun står dit navn. Dernæst, det baggrundsbillede. Er det bare en kedelig blå baggrundsbillede, eller er der rent faktisk noget, der signalerer noget om dig, det du kan arbejde med, din person, noget, som jeg kan forholde mig til, som relaterer tilbage til dig. Dernæst, din headline. Hvad står der i den? Står der, at du er jobsøgende? eller står der måske noget, hvor det er, det jeg forstår, at det står noget, hvordan du kan skabe værdi for en kommende arbejdsgiver, hvordan du kan bruge dine kompetencer til at løse nogle opgaver for en kommende arbejdsgiver. Så vi har din bag, dit URL, baggrundsbillede, og vi har dit profilbillede som det næste. Er det til en fest? Er det en selfie? Lad være tag et professionelt billede, et lille råd, tag en til en fotograf og sig, at vi kan have taget fire pasbilleder, koster 100 kroner. Så har vi dit baggrundsbillede, vi har været ind på dit profilbillede, vi har været ind på din headline, og så kommer resuméet i forhold til, hvad skal du stå i dit resumé? Skal der bare stå nogle titler, eller skal der, skal der stå, hvordan du skaber værdi for en arbejdsgiver? Du er ikke bare jobsøgende. Den titel at smider det væk, hvad kan du bidrage med? Hvordan kan du interagere? Hvordan kan du skabe værdi for en kommende arbejdsgiver? Beskriv, hvordan jeg som arbejdsgiver kan få en udbytte af dine kompetencer. Og har du en anbefalinger fra folk, du kan tilføje til dit resume, gør det endelig, for det skaber et autentisk billede af dig. Der er, hvor magien virkelig sker. Det er, hvor du skal virkelig brande dig selv. Det er ikke på din profil, det er ud på feedet. Det er her, du har mulighed for at tiltrække masser af mennesker om, omkring dig selv og brande dig selv. Men inden du går videre, så er der faktisk to spørgsmål, du skal besvare over for dig selv og være helt ærlig omkring dem om der i forhold til din personlige branding. Nummer et, hvad vil du gerne kendes for? Og nummer to, hvad vil du gerne kendes som? Det kan godt være, at du lyder meget ens, men der er faktisk stor forskel på dem. Hvad vil du gerne kendes for i forhold til din faglighed? Er det kommunikation? Er det, er det markedsføring? Er det søvn? Er det sociale medier? Er det lære Det kan være rigtig meget. Hvad vil du gerne kendes for? Det næste er, hvad vil du gerne kendes som? Det er det, hvor du virkelig har mulighed for at vise din personlighed. Er du den person, der er rigtig god til at skabe en god energi i dit arbejdsplads sammen med dine kollegaer? at du er den person, der er, i, der er i stand til at at skabe dynamik omkring dine arbejdsprocesser. Så vis gerne omfavn, alle dine stærke sider, og også alle dine svage sider, som jeg ikke tror på at det er. Omfavn det hele, og vær ikke bange for at vise det, fordi den arbejdsgiver, som tager fat på dig, baseret på den person, du er, er også en arbejdsgiver, der kan se dig i hans eller hendes team. Når du så har defineret, hvad du gerne vil kendes for, du har defineret, hvad du gerne vil kendes som, så skal du begynde på det arbejde. Det er ikke dit CV, jeg ansætter, det er dig som person. Så det vil sige, der hvor magien også skal, det er, at du begynder på at skabe noget værdi, og du bygger relationer op på LinkedIn. Skab værdi. Du har en faglig viden. Skriv nogle indlæg. Del nogle artikler. Og ikke kun bare dele dem. Fortæl, hvorfor det er interessant for dig. Fortæl dit syn på det. Og kan du formå at skabe et rør i anden på en god og positiv måde, så gør endelig gerne det. Fordi det skaber rigtig meget dialog og debat. Og så længe du er vidensskabende, værdiskabende og venlig i din kommentering, så skal du nok komme rigtig langt i forhold til den personlige branding. Men det tager tid, så lad nu vær med at være ked af det, at de første 2, 3, 4, 5 måneder, at der ikke sker noget, at du har lavet et indlæg, så sker der ikke noget. Det tager tid. Vær autentisk, vær dig selv. Lad nu være med at smide en facade på, for du bliver gennemskuddet alligevel. Ikke være bange for at begå fejl. Dem lærer du af. Og i sidste ende, så står du som mig med et arbejde, som du er glad for. Et arbejde, som du måske bliver headhunted til. Et arbejde, som du har kæmpet dig frem til ved at bruge dit netværk og samtidig har du opbygget et brand, som du kan bruge i dit videre karriere. Nu, skal, nu mangler vi så en handlingsplan. Hvordan skal du skabe opmærksomhed og trafik til din profil? Det er en meget, meget simpel opskrift. To gange om ugen skal du lave en status opdatering. Og en status opdatering der skal du tænke på, dit overskrift, den skal være fængende, så har du et midte, og så har du en call to action, som det hedder. Kabelon, det er egenskaber, fordele og udbytte. Det vil sige, når du laver en statusopdatering, hvad er det her? Hvad er det indlægs egenskaber? Vil du gerne dele noget viden om dit fagområde? Vil du gerne dele nogle tips og tricks, som kan gøre min hverdag eller en arbejdsgivers hverdag nemmere? Vil du gerne dele noget nyt viden, som ingen andre ved? Så hvad er egenskaberne for din statusopdatering? Og tænk på de modtagere. Dernæst, hvilke fordele vil det være for mig at kunne læse det her statusopdatering? Vil jeg få hurtigere processer? Vil jeg få mere indtjening? Vil jeg få mere trafik til min hjemmeside ved at læse de her tips, som du har delt? Og sidst men ikke mindst, hvilke udbytte får jeg med indtjening? Hvis jeg føler, at det ting, du nævner i din statusopdatering, genererer det så mere indtjening til min virksomhed. Hvis genererer flere trafik, så enskaber fordele og udbytte, og så være konsistent omkring det. Så to gange om ugen, hvor du laver din egen statusopdatering, og så anbefaler jeg, at du en gang om dagen smider en kommentar på nogen fra dit netværk, altså på andres indlæg. Og det samme opsat gør sig gældende, venlig, værdiskabende og vidensskabende. Tidsperspektivet, hvor lang tid skal jeg bruge på det her, skal jeg bruge masser af timer overhovedet ikke. Jeg plejer at anbefale 30 minutter, for det laver hele dagen. Mere behøver det ikke at tage. Og noget af det vigtigste, når det er, at du har fået dit drømmearbejde, så skal du stadigvæk huske at pleje dit netværk. Fordi det er dit netværk, der har skaffet dig arbejdet, gennem selvfølgelig dit hårde arbejde, det arbejde, som du har lagt i, i LinkedIn, men du må ikke glemme dem bagefter. Fordi du ved ikke, hvad der sker om to tre år. Så kan det være, at du står i samme situation. Så i stedet for, at du skal igen forfra på brand dig selv, jamen så er du top of mind hos rigtig mange mennesker i dit netværk, og så går det måske kun sådan her, så har du et nyt arbejde. Det var ordene herfra. God topjagt.